Hvis Danmark vil give F-16 fly til Ukraine, han bliver præsident Zelensky er ved at ankomme nu til flystation Skrydstrup. Statsminister og alle mulige minister står klar. Så det er klogt, men det er jo sådan set noget historisk. Klokken er 2:30. Jeg så det godt tidligere, de har stået der. Og taget lyden fra. Kigger på det der flight radar, jeg kan ikke finde noget fly, men jeg tror ikke, det er nogen, det er så flystation Skrydstrup. Jeg tror, det er der, men jeg kan ikke se nogen fly. Så vi har nok ikke transponder på. Så om de står, det er så flystation Skrydstrup. Dansk F-16 fly, der holder vist det land der. Holder dansk. De er old gamle, de er fra de første blok 1 og 5. De allerførste, der blev bygget på de der fuckerfabrikker, jeg ved ikke om det var Belgien eller Holland. 1980 16 fly, der er det nogle af dem, som skal til Ukraine. Så de står der et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor overhovedet hangaren ligger. Jeg har kigget på det her faktisk. Nu kender jeg ikke den her flystation. Men det er så nogle bunker. Bunker til at parkere F-16 fly. Også varmt i lejlighed er 30 grader varmt. Så jeg ved ikke, om det hovedbygden ligger nok. Det ser der i hvert fald. Nej, ja, det er jo ikke, det er jo militær, de har jo ikke sådan en terminal. Der er jo kun de der, der er sådan nogle bunker så der. Jeg ved ikke, hvor de står hen. Så der kommer et Hercules fly her. Det kan man jo ikke se her på flight radar her. Ligger et fly der. Nå, der er så indkommet et Hercules fly. Så kommer fra Holland og sådan noget. De flyver nok ikke rundt med transponder tændt, der står. Her er Zelensky. Zelensky 01. Så eller det er så forkert flyvestation, ja, der er Skrydstrup. Vojens Lufthavn, Skrydstrup. Eller det er simpelthen det er forkert lufthavn, jeg kigger på. Og der står Vojens Lufthavn. Så er der Skrydstrup. Fighter Wing, Skrydstrup står der. Der er så. Nej, ved du hvad, det er nogen, der laver fis. Det er simpelthen svæveflyklub. Det er en hangar til en svæveflyklub. Det er nogen, der laver fis. Nej, der står Vojens Skrydstrup Airport, står der. Så der er det. Den der svæveflyklub, det er sådan en for militæret. Det er sådan en, man skal være medlem af. Man skal sikkert være medlem. Og man skal være medlem af militæret for at kunne flyve der. Så der er noget, der lander der. Der står Global Research Aviation. Mitsubishi. Et dansk fly, der lander ikke der nu. Det vil jeg simpelthen Zelensky med der. Hvor kommer det fra? Det kommer ned fra. Ja, om det er simpelthen det, han er med, tror jeg. Den kommer hernede fra. OYMIT kommer hernede fra. Simpelthen et dansk fly. Så det er simpelthen det der, et Mitsubishi CRJ, så lander simpelthen der nu, kan man sikkert nok se,
Så det er altså ikke med der i. Der lander et fly nu her. Alt andet der. Det er ikke sikkert, der er i hvert fald et, der er landet. Det kan godt være, han er med i der. Jeg sætter hold op, der kommer det der fly, det der Serie 900, man kan lige se det bagved der. Det kommer der bagved der. Det kommer fra Eindhoven. Men det kan simpelthen være, at det er med det her Hercules fly. Den kommer simpelthen der. Så det skal lige være klar. Må ikke, han kommer ud først. Kommer nok ikke bæltende sikkerhedsvagter ud først. Det er nok kommet der, Zelensky. Og det andet fly, der kommer altså på Holland. Det der ser jeg her. Der er 8.000, der tracker det her fly. Nej, han kommer der. Med hans kone der. Det er så en tolk. Zelenskis kønne kone. Det er så statsminister Mette Frederiksen, og det er så kronprinsesse Mary, og det er så Jakob Ellemann, der er vores forsvarsminister. Og Lars Løkke, udenrigsminister. Monique, jeg tror, han er forsvarsminister, en af de der. Ukraines forsvarsminister. Trods der, jeg ved ikke, om de både har en præsident, de har også en statsminister. Nogle lande har både en, sådan en præsident, plus de har en premierminister. Og de omfavner hinanden. Nej, men hun ikke. Det er forsvarsminister af Ukraine og sådan noget. Det er så PT og alt muligt. Men det er simpelthen måske sådan et narrefly. Det kommer derfra, det er så bare det der Hercules, det er sådan et decoy, sådan en Logans fly. Han er ikke med der, man kan også se, der er også 8.000 er fyldt, nu er der så kun 4.000, det er han altså ikke med deri. Det er Dansk Global Research Aviation. UYMIT. Yes, han er så der, Zelensky, og så vil jeg stoppe videoen, fordi jeg er 30 grader i min stue.